Hej alle sammen og velkommen til Hyggehjørnes video her. Lige nu er det, hvad er det? Det er mandag eftermiddag. Jeg sidder lige herinde i min seng, vores nye elevationsseng. Og den er så hyggelig, og man kan køre den op og ned, og det er så fedt. Altså man kan ikke lade være at lege med den, det kan man ikke. Nu skal I bare se. Så lægger jeg mig lige ned, og så kører jeg lige op igen. I skal ikke lige tage noget, at lagene driller lidt. Men det er altså virkelig, virkelig en seng, jeg kan anbefale. Det er sådan en elevationsseng, og det er altså ikke reklame eller noget. Det er bare så, så, så dejligt. Og jeg er alene hjemme i dag. Det er ikke så tit, det sker, at jeg er alene hjemme. Men Thomas er ude af sine forældre i dag, så jeg er bare gået og ryddet op, og vandet blomster, lagt sengetøj på plads, lagt vasketøj på plads, og nu har jeg egentlig bare lige sat mig hen i min seng for at få en kop kaffe og lige slappe af, inden jeg skulle have dagens motion. Thomas er lige ude at handle, så jeg kan lige vise jer, hvad han har fået shoppet, når han kommer hjem, og så skal jeg også lige høre ham, om han vil med ud at have dagens motion. Så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Så sidder jeg lige her, som sagt, med min kaffe og hygger mig. Og om lidt, så skal vi gå. Jeg tror heller ikke, det regner. Jeg kan lige dreje kameraet. Det ser vist meget fint ud. Det er lidt gråt i gråt, men det regner i det mindste ikke. Så vi skal ud og gå. Mindst en gang om dagen, fordi hundene skal jo også luftes, så vi prøver minimum to gange om dagen. Men så det er ikke altid, turene bliver lige lange. Men jeg ved ikke, hvorfor det er så svært for mig lige for tiden at komme ud og få gået tur. Jeg tror, det er, fordi det er januar, det ja, lidt kedeligt vejr derude, så ligesom om, så er det bare lidt svært. Så går man herhjemme og laver nogle praktiske ting, og dagen flyver afsted, og selvfølgelig får man også gået nogle skridt. Jeg har gået 1500 skridt ved bare at gå rundt herhjemme. Men det er jo ingenting i forhold til andre, der er på arbejdsmarkedet, der stresser efter bussen og får rørt sig på en helt anden måde. Eller dem, der arbejder i en børnehave, de går nogle gange 10.000 skridt om dagen ved at skifte efter alle børnene og sådan noget. Ikke? Og det er jo bedst, hvis man kan nå omkring 10.000 skridt. Men, så derfor det når vi sjældent. Men altså, når vi 5-6.000 skridt hver dag, så er vi også glade. Det prøver vi på. Men nu skal jeg altså lige nyde den her kaffe, kaffe, kaffe. Nej, jeg har faktisk hygget mig rigtig meget i dag. Jeg har været alene. Som sagt er det jo sjældent, det sker, at jeg er alene. Fordi Thomas også arbejder hjemmefra. Men ja, jeg fik også ringet til mine forældre. Og fik en rigtig dejlig lang sludder med mine forældre. Så det skal man jo heller ikke glemme, sine forældre. Så det var også dejligt. Og jamen, så har jeg bare rigtig været praktisk. Det er ligesom om, jeg er mere aktiv, når Thomas ikke er hjemme, i forhold til, når Thomas er hjemme. Det kan godt være, det lyder mærkeligt, men det er ligesom om, hvis Thomas laver noget andet, så nemmere for mig at gå rundt og være aktiv. Så er jeg svært ved at ligge og fise den af, rent og sagt. Ikke fordi, jeg synes ikke, det er så tit, jeg fiser den af, men ja. Jeg kan da godt lide at ligge og se noget tv-serie med Thomas og sådan noget, men jeg føler lidt, at jeg skal udrette noget. Det er nok sådan, jeg har det. Når han også er ude og laver nogle ting, så skal jeg også lige nå nogle ting. Men jeg nyder faktisk en gang med at bare være alene og nyde roen. Og også fordi det er en gang hver halvår, det sker jeg alene hjemme, tror jeg. Det er faktisk meget rart en gang imellem. Men jeg vil også sige, at man skulle lige vende sig lidt til det, jeg siger, Thomas. Jamen, jeg tror lige, jeg slår alarmen til, når du er gået. Ikke fordi jeg er ikke bange for at være alene hjemme, men når man slet ikke er vant til det sådan et stort hus med kælder, så skal man da lige vende sig til, at man går alene rundt i huset. Ikke? Selvfølgelig har jeg mine tre små hunde, men det er meget fedt, at vi har et alarmsystem, så hvis bare nogen bryder ind i kælderen, så går alarmen i gang af hele huset. Det synes jeg et eller andet sted bare en tryghed. Så ja, nu drikker jeg lige min kaffe og min kolde Cola Zero, og så skal jeg nok tage imod Thomas, når han kommer om lidt, så kan vi lige se sammen, hvad han har fået shoppet. Og det får mig faktisk til at tænke på, om der er nogle andre derude, der er bange for at være alene. Det er jo et meget interessant spørgsmål. Altså, jeg kan godt være alene, men jeg tænker da lidt over det, fordi jeg ikke plejer at være alene hjemme.
Men jeg vil sige, jeg er ikke bange for at ligge alene hjemme. Jeg nyder det, men alligevel er det da nok til at lige at tænke på. Ej, jeg vil altså gerne lige slå alarmen til. Hvis man nu skulle være så uheldig, at der var en tyv, der ville bryde ind i kælderen, så er det ikke så rart at være alene hjemme. Men det er ikke sådan, jeg har ikke tænkt over det i løbet af dagen, hvor jeg er gået og været aktiv. Men jeg er glad for min alarm, vil jeg sige. Men det var da et spørgsmål, man kunne tage op, at I kunne skrive i kommentarfeltet, om I er bange, når I er alene hjemme. Der kan også være voksne, der er bange for at være alene hjemme. Det behøver ikke kun være børn, der kan have det sådan. Det var da et meget interessant spørgsmål, synes jeg faktisk. Og tak for jer, der har sendt spørgsmål angående tænder. Der kommer jo en gang imellem en video fra mig, Thomas her på Hyggehjørnet, der hedder Lægen og Tandplejerens Bord. Thomas er uddannet læge, jeg er uddannet tandplejer, så har I spørgsmål omkring helbred, så skriv dem på mailen. Og har I spørgsmål til tænder, så skriv til mig. Når vi så har spørgsmål nok, så tager Thomas og jeg det op her på Hyggehjørnet i en video, der kommer til at hedde Lægen og Tandplejerens Bord. Og mailen finder I øverst inde på min Instagram. Jeg hedder Sanne Ville Family, underscore officielt inde på Instagram. Der er en mail, I kan skrive på, hvis I har spørgsmål til Lægen eller Tandplejerens Bord. Jeg kan faktisk huske de gange, Thomas han arbejdede som læge om natten, de der lange, lange vagter, han havde. Jeg ved ikke, om det var 12 eller 16 timers vagter. Det var ikke særlig sjovt, da vi lige har fået Amalie. Så var jeg jo alene hjemme om natten med Amalie. Selvfølgelig boede nogle af mine andre døtre også hjemme på det tidspunkt. De har vel været teenage. Men der kunne jeg da godt mærke, at det var hårdt at gå rundt med et kolikbarn. Og Thomas var på arbejde. Men jeg var jo ikke bange i den forstand, fordi jeg havde jo altid vores store piger boende hjemme også på det tidspunkt, men jeg vil da nok indrømme, nu er jeg da glad for, at han ikke er sådan en, der har nattevagt. Det vil jeg nok ikke være så vild med, tror jeg faktisk ikke. At sove alene om natten. Men det er jo en vendingssag, man vil jo vende sig til det, hvis det var. Så må jeg have en eller anden krammebamse. Og Sofia har faktisk fået ryddet op på sit værelse. Så det er jo altså dejligt, når hun selv sådan rydder op på sit værelse herinde. Det synes jeg faktisk er rigtig rart. Det synes jeg faktisk er fint, når hun selv ligesom får sorteret værelset og får ryddet op, og det ikke er mig, der skal gøre det, så det bliver jeg rigtig glad for. Den ene dag, hun brugte så lang tid på at gå og rydde op. Ja, hundebasse, vi venter på, far kommer hjem. Ja, vi venter på, far kommer hjem, ikke? Herovre kan I se den her fine nok idé. Den fik jeg faktisk af mine forældre, da de var her sidst, og den gror jo rigtig, rigtig godt. Ja, vi har noget godt lys i stuen, ikke? Vi har noget rigtig godt lys, Fluffy. Og hundebasserne, jamen, de trænger da også til snart at komme ud. Der er bare gang i dem. Ja, der er så meget gang i jer. Tre hundebasser, ikke også? Jeg tror også snart, far kommer hjem. Ej, I skal da ikke slås. I skal da ikke slås. Jeg tror bare, det er en hvide hund. Fluffy, der bliver lidt mops, så hun ikke må være med i lejen. Hun har lidt svært ved at komme ind i lejen, kan jeg se. Vores hvide pomeran der. Så bliver hun lidt irriteret. Jeg vil være med, så bider hun Milla i benet. Hun bider den lille sorte hund i benet, kan I se. Se, hun bider i benet. Hun er altså lidt streng. Men også sjovt at sidde i jagttage dem hele dagen, hvordan de leger sammen. Det er altså ret sjovt. Nå, nu er klokken snart 15, og jeg ved, Thomas er på vej hjem. Herovre har jeg lavet det sådan lidt forårsagtigt. Jeg ved godt, det ikke er sommer endnu, men jeg fandt alligevel lidt muslingskaller og sådan noget frem. Så det blev lidt sommer-forårstema. Min perlehyacinter her, de skal vel snart skifte ud, men bare lige det der med at få et streg for forår, det er altså dejligt. Og mine tulipaner herovre, de lever lige på sidste vers, men altså, de er altså også så fine. Jeg er vild med mine tulipaner. Der er bare noget forårsagtigt over det, og de har også stået længe nu, men de kan godt lige stå en dag eller to mere. Så fik jeg slået alarmen fra, så nu burde den altså ikke ringe, når jeg åbner døren. Kom, ud og tisse. Ej, det gør den. Hov. Shit, jeg skal lige have slået alarmen fra. Jeg har jo altså lige været ude og... Så fik jeg lige slået alarmen fra. Man bliver helt forskrækket, men sådan lyder det faktisk. Hvis der er en tyv på vejen i kælderen, så vil den gå i gang sådan. Så man kan godt høre det. Nå, ud og tis. Ud og tis. Var det bare det, Fluffy? Var det bare det?
Okay. Så kom min mand hjem. Jeg har lige slået alarmen fra, men den gik i gang. Selvom jeg havde slået den fra, så gik den i gang, da jeg skulle lukke den ud. Og så kunne vi lige vise følgerne, hvordan den lyder. Ja, den lyder ret højt. Så der har ikke været nogen børnmand at tage mig. Nej, det var godt. Jeg kunne da se, alarmen gik, mens jeg ja, var ude. Ja, det var fordi, at lige præcis så havde jeg glemt alarmen, da hunden skulle tisse. Du ved, man kan godt glemme, man har slået den til. Ja, det kan man. Det gør jeg også i morges, faktisk. Men jeg synes faktisk, det er en tryghed. Det er meget rart at have den. Ja, det er det. Hvad så, skat? Fik du købt moshi? Nej, desværre. Hedder det mushi eller moshi? Mushi. Det staves moshi, men jeg ved det ikke. Nå, men jeg har set på, jeg så på TikTok, at nogen har købt med Netto for 30 kroner sådan nogle moshi-is. Jeg ved ikke, der var udsolgt så i hvert fald, for det var ikke den eneste. Nej. Jeg har været igennem hele isafdelingen og hele grøntsagsafdelingen også. Og nå. Du ved, frosten der. Ja. Der var ikke nogen. Nå, jeg havde bare set flere, der havde lagt opslag om, at man kunne få dem i Netto til 30 kroner, men det er der ikke noget, jeg er helt sikker på, at de er udsolgt. Jo, altså. Jeg har fået kage med fra mine forældre. Gik det godt hos dine forældre? Ja, det gjorde det. Nå, ja, vi fik sat Chromecasten op på det hele. Det var det så godt. Ja. Det er da sjovt, Thomas, at du kan se, hvad for en dør min alarm går i gang, når du sidder hos dine forældre. Ja. Kan du se det på din telefon? Jeg kan se havedøren, hvor går jeg. Ej, hvor sjovt. Ja. Jeg tror, du havde ringet til mig, hvis det var kælderdøren. Ej, jeg holdt lige øje med det, og så kunne jeg se, at du slog den fra. Så. Ja. Nå, du har handlet lidt. Ja, jeg hænger lige jakken ud. Og Malle også kommer hjem nu. Jamen, jeg mødte Malle på vejen, og så sagde jeg, jeg rullede vinduet ned og råbte, hej Malle, og stak hånden ud, men hun så først åbenbart, da jeg var langt fremme og med armen ud af vinduet. Og det var dig? Ja. Nå, så var det bare Sofia. Nå, jeg tror, Carla har savnet dig, Malle. Og mor har savnet dig. Jamen. Ja. Hvor skal jeg købe? Ja. Malle, der var ikke nogen. Der var ikke flere Netto. Det var så ærgerligt. Nå, toastbrød. Ja. Ja. Og ja, altså, der er jo grænser for, hvad de har af kage i. Ja, men det er fordi, Netto. Jeg får gæster i morgen, og så var jeg tænkt til, at det er meget rart, at der er noget hjemme. Ja. Tomater, så jeg også købt sådan nogle her. Det er meget lækre, synes jeg. Nå ja, med vanilje i. Og leverpostej. Ja, så kan jeg lave en lun leverpostej i morgen. Ja. Det er dejligt. Og så bare lidt cola. Ja. Eller zero. Ja, det var det. Det var meget lille indkøb. Jamen altså, det er jo bedre, når jeg handler. Der bliver jeg puttet lidt mere cola. Bagagerummet fylder op. Jamen, det er så fint, skat. Tak, fordi du handlede. Nå, hyggevideo her fra mig. Så tusind tak, fordi I så med på den her video. Nu vil jeg hygge lidt med Malle og Thomas. Malle, der er ikke nogen mushi? Er der en? Okay. Så tak, fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like. Og så ses vi altså snart igen. Hej hej! Hej hej!